kraftedeme musikken, mand. Jeg smager den bærelort. Jeg giver ikke at se på ham længere. Nej, hvor er vi kære det. Vi kan se ham i Viborg. Lortet bager. Det er kraftedeme det værste ved det ham, mand. Nu kommer han aldrig mere tilbage. Vi ringen. Det er færdig, mand. Hold kæft, hvor siger I dumme ud. Det var da det grimmeste. Jeg tror, det er det grimmeste publikum, jeg har set nogensinde, mand. Hold kæft, du har fået en brun jakke på. Find dig på noget selv, mand. Og du fotograferer det op, de lille lort, der kom til at bolle med dig, mand. Lige med det samme. Og I to, I får lige en anden skjort på til næste gang, når hullet er lige med videre. Kæft, hvor er det kedeligt, mand. Og få det over på hovedet, kammerat, mand. Og det er kraftedeme, hvad fanden sker der, mand? Jeg prøver at komme ind og lave en god stemning, så får jeg bare lort i hovedet, mand. Jeg giver slet ikke snak mere. Det er Viborg. Vi er så fine i Viborg. Vi har så mange fine ting. Lortet, domkirke! Hold op med det klammeri, mand. For helvede. Hvad sker der lige der? Der kommer og viser en stor hvide lige i nærbilledet. Jeg vil lige starte med at lave en fjernsmagning. Det er noget nyt, jeg er begyndt på, hvor jeg fjernsmager. Ved hjælp af tankens kraft, så smager jeg noget et andet sted. Ja, der røg lige en skumbanan i skive. De her talenter her, dem skulle jeg have danset med. Jeg skal danse med talenter og lortedans, mand. Hold kæft, hvor siger I to ud, mand. Jeg har aldrig set noget lignende. Hvordan fanden finder folk på det, mand? Altså, hvordan kan de finde på at komme og se sådan ud? Ja, vi skal i cirkus, så skal vi se lige sjov ud, så vi skal se. Og så købe billet for første række, hvad fanden vil jeg ikke, mand? Det der sker. Jeg sagde lige sådan der. Mr. Lillelort, hvad sagde lige sådan der? Mr. Stumtjener, hva'? Kraftedeme lille lort, mand. Træt af, man. Kæft, hvor jeg er træt af, mand. Når du har fået en skriver, jeg har fået den frem til jer, kan jeg se. Jeg tror ikke, der er noget fængsel her i byen. Se. Jeg venter dem lige rundt, så det mig. Den er klar til at smage de her tabletter. Jeg kan lige prøve at tælle, hvor mange der efter. Der er en gang, der er en, der er to. Nej, for helvede! Jeg bliver tælle dem for satan! Der sker det op i hovedet på dig, mand. Jeg vil ikke have det musik, lortemusik. Hvad fanden laver du, mand? Det er en lille lortemusik, mand. Jazzmusik. Det er sådan noget homojazz. Jeg kan ikke have det, mand. Det vil ikke have det, mand. Vi ligner også lort, ligesom de andre dernede, mand. Jeg vil smage det med tavsæg. Jeg laver en tavsægssmagning. Tavsmagning, som jeg kalder det. Nå, det var indtryk. Hvorfor jeg lortehoveder, mand? Vi kunne altid håndbold. Tag de harpiks på fingrene. Jeg gør det uden harpiks, mand. Og jeg gør det med venstre hånd. Nej, jeg gør det sgu med højre. Jeg er klar. Er du klar? Jeg er klar. Så ryger vi! Så er det for helvede!